nu er jeg her, og for 14 dage siden vidste jeg ikke, at jeg skulle på helsemesse andet, jeg skulle op og høre ham der, den lange. Men der tikkede en sms ind på Henriks telefon, om jeg måske kunne tænke mig, fordi bestyrelsen havde talt om, at de gerne ville have en præst til at være med på helsemessen. Og så havde de tænkt på mig, og det ville jeg da gerne. Og der, da jeg stoppede i Vig, der fik jo titlen, eller hvad man skal sige, betegnelsen brobygger præsten. Så det hedder jeg heroppe også. Og det er sjovt nok, fordi det har jeg egentlig altid set mig selv som, i hvert fald de sidste mange år, at jeg var brobygger, fordi jeg helt ærligt og med en hånd på hjertet har et ben i begge lejre. Og det kan jeg sige lige så rent, som jeg overhovedet kan. For jeg føler mig hjemme i begge steder. Jeg er opvokset med den traditionelle kirke, kristendom. Min stedfar var præst, og så jeg har fået det ind meget tidligt som det naturligste i verden. Og noget af det, jeg har slåsset, jeg ved ikke, hvad det hedder datid. Jeg har slås med mange ting, men en ting, jeg aldrig har slås med, det er tvivl. Det har ikke været en del af mine kampe, fordi jeg er så fuldstændig overbevist på, at vi er en del af noget, der er større end os. Og det har mange udtryk og mange måder, det kan siges på, og jeg har følt mig meget hjemme i kirkens måde at sige det på, og der er næsten ikke noget, som jeg ikke kan holde ud i kirken. Men jeg har også følt mig meget hjemme i den spirituelle verden, og dens måde at forklare tingene på. Men det vender jeg tilbage til. Jeg vil lige sige, jeg ved ikke om det er alle, der kender mig, fordi jeg kan se, at der er også nogen, jeg ikke kender, men jeg har været præst i Vig i 27 år, indtil 2020, hvor jeg sagde op fra den ene dag til den anden, uden at vide noget som helst om, hvad jeg så skulle. Og det er jo både bolig og arbejde, der forsvinder som tæppet under benene, men det var jo spændende at se, hvordan der så kom ting, som jeg skulle. Jeg vil lige indlede med en lille historie, som Karen Blixen har fortalt, som jeg selv holder meget af. Og den får I her, hvis jeg lige kan styre de her samtidig med, at jeg siger noget. Karen Blixen, hun fortæller, i et lille rundt hus med et rundt vindue i og en lille trekantet have til, boede der en mand. Ikke langt fra huset var der en sø med en mængde fisk i, som manden fangede og solgte i byen. En nat vågnede han op ved at høre en frygtelig larm, og han begav sig afsted i mørket for at finde ud af, hvad der var i vejen. Han løb ned ad søen til. Først løb han sydpå. Her snublede han over en sten, som lå midt på vejen. Og lidt efter faldt han i en grøft, kom op igen, faldt i en anden grøft, kom op igen, faldt i en tredje grøft og kom til sidst også op ad den. Han forstod nu, at han havde taget fejl, og at larmen ikke kom fra denne kant, og han løb tilbage mod nord. Men da han var der, mente han igen at høre, at larmen kom sydfra, og han løb samme vej tilbage. Han snublede først over en stor sten, som lå midt på vejen, og lidt efter faldt han i en grøft. Han kom op, faldt i en anden grøft, kom op, faldt i en tredje grøft, og kom til sidst også op ad den. Nu kunne han bestemt høre, at larmen kom fra enden af søen. Han styrtede derhen og så, at der var en stor lækage i dæmningen her, og at alt vandet og fiskene med strømmede ud gennem hullet. Han tog da fat på at stoppe lækken til, og arbejdede på det hele natten. Og først da hans arbejde var færdigt, vendte han tilbage til sit hus og gik i seng. Da manden nu vågnede næste morgen og så ud af sit lille runde vindue,
Sådan sluttede historien. Med så meget dramatisk effekt, som fortælleren kunne lægge i ordene. Hvad så han da han kiggede ud af vinduet? Han så en stork. Ja, se, Karen Blixen, synes jeg her, har en pointe, som også er mit fundament, at intet sker tilfældigt. Vi går ud af afstikker, vi går omveje, vi går ud af veje, som ender blindt, vi går tilbage, vi prøver en anden, vi går tilbage. Og lige pludselig opdager vi, jamen der var intet af det, der var tilfældigt. Der var intet af det, der var tilfældigt. Det har alt sammen været med til at gøre os lige præcis til den vi er. Og den der med at finde hjem på ny igen og igen og igen, det er jo livet. Det er jo det, vi har gang i. Det er jo den proces, vi har gang i, som jeg synes er så fuldstændig mega spændende. Der findes et citat, som hedder, at livet er en cirkel, og vi kan ikke sætte os noget forkert sted i den cirkel. Vi er altid en del af evigheden. Vi er altid en del af enheden. Vi kan ikke komme fri af den. Og det er jo noget af en påstand, fordi sådan føles livet jo bare ikke altid. Vi kan føle os ualmindeligt hægtet af, og ualmindelig i ikke-kontakt med det, som er værdifuldt, eller som vi synes, livet skal indeholde. Måske det, vi kalder lykken, måske det, vi kalder kærligheden. Vi kan have alle mulige små og store slåskampe, hvor vi i hvert fald ikke føler os som en del af cirklen, evigheden, enheden, kilden. Men det er vi, og vi kan ikke komme ud af den. Og det synes jeg i sig selv er en fuldstændig vidunderlig tanke, som vi kan vende tilbage til hele tiden. Og egentlig var det bare det, jeg stod og sagde søndag efter søndag i Vig Kirke og andre steder. Og det er det samme, jeg stadigvæk siger. Da Marianne der spurgte, om jeg ville være med på Helsemessen, og om jeg også ville holde foredrag, så sagde jeg jo bare ja. Og så skulle jeg lige finde en sætning, hvad vil jeg tale om? Og så greb jeg det med modstand. Fordi det har faktisk været meget interessant at kigge på modstanden i mit liv. Hvordan det danner ikke en stork, men det danner alligevel et mønster i, at jeg er blevet den, jeg er blevet i dag. Fordi det der med at begynde at læse teologi og vælge præstegærning, det var lige til højrebenet. Min stedfar var præst, og jeg ville bare gerne studere noget, jeg synes var spændende. Og tænk at beskæftige sig med, hvorfor er vi her? Hvad er meningen med livet? Liv og død? Hvorfor? Og så ovenikøbet for løn for det. Det tænker jeg, det er da rent win-win. Og det var det. Altså jeg var kun startet på teologi, og havde været der i 3 dage, og så vidste jeg bare, det var lige ramt spot on. Jeg havde det som fisk i vandet med teologi, og jeg var så heldig, at jeg kom sammen med nogle studiefæller, der vi klingede bare godt sammen, så vi holdt frygtelig mange fester. Og alle de der både latinske og græske og hebraiske verber og sådan noget, så delte vi hinandens noter, og så du tager vers 1-3, og du tager fra 4 til, og så var arbejdet en tredjedel af, hvad det ellers skulle have været, og så kom vi igennem det der sådan lidt drøje på finurlig vis, og havde en herlig studietid, som var meget, meget enkel. Og jeg arbejdede som, kordegn-vikar ved siden af, for at tjene lidt penge også, og det har jeg altid tænkt på, hvis ikke jeg skulle være præst, så ville jeg simpelthen være kordegn-vikar. Fordi jeg har fundet ud af, at jeg elsker at sidde her og udfylde skemaer, og i det hele taget, det er bare så dejligt for mig, at der findes en kasse til hver træ, fordi så er jeg lykkelig, og så har jeg fri, når jeg har fri, så det har altid været en nummer 2 mulighed, hvis ikke jeg skulle være præst. Ja. Men det lå lige til højre benet at blive præst, og jeg elskede det. Da jeg kom til Vig, der havde jeg det som om jeg var kommet hjem. Jeg er opvokset i en præstegård i Sønderjylland,
firelænget gul og med stråtag og sådan en port, man kører ind igennem. Og jer, der kender vi Præstegård, ligner til forveksling min barndomspræstegård. Så jeg havde det som om, jeg kom hjem, og så må jeg sige til hvad skal man sige, den største kærlighedserklæring, jeg kan give til Odsinge, det er, at de minder om sønderjyder. I er lige så dejlige, og som det, jeg kommer fra. Og det, jeg kendte til København og Sjælland, det var, at de var lidt storsnude og lidt hovski-snovski og lidt brugt vanvittigt mange superlativer, og det gør vi ikke i Sønderjylland. Men sådan var folk ikke i Vig og omegn. De var simpelthen bare helt nede på jorden og kom hinanden ved. Ikke nødvendigvis skulle man vide alt om alle, men man kom hinanden ved, og der er jo et fantastisk fællesskab i Odsherred og også i Vig, og sikkert også i Nykøbing og Asnæs og Højby og sådan noget, men Vig var jo noget særligt. Ja. Så jeg havde det virkelig, virkelig dejligt der, og har født 2 af mine børn inde i soveværelset i Vig Præstegård, og 2 ud af 4. Og ja, men bare været taknemmelig for det arbejde. Og så kommer det med modstand. Fordi det interessante var, at der var his-pis små steder, der var mislyde. Og jeg tænkte, hvad sådan er det? Blandt andet, altså jeg kan simpelthen nævne så mange pinligheder for jer, som jeg ikke skal gøre, men jeg kan huske en gang, hvor jeg var til en udsøgning, som det jo hedder, når en person døde hjemme. Det kan også være på plejehjem og andre steder, men her var det hjemme. Og præsten skulle komme. Jeg var 28 år, da jeg kom til Vig, og jeg følte mig jo ikke helt klædt på til rollen. Men det var ikke fordi, det var efter nogle år, tror jeg. Men i hvert fald den her situation har jeg aldrig glemt, fordi jeg står der og jeg er blevet hidkaldt som præst. Og så vidt jeg husker, står jeg i civil tøj. Jeg har ikke præstekjole på. Og den her, det her elskede menneske ligger i sengen og er død, og familien står omkring. Og så forventes det ligesom, at nu er præsten kommet, så nu skal der ske noget. Og der stod jeg, og jeg kunne ikke sige et ord. Jeg kunne ikke sige et ord, for jeg havde ikke noget at sige, som jeg vidste, hvad skal man sige, kunne være en trøst. For det var ikke min virkelighed, at man bare kunne sige noget, og så virkede det. Jeg var i hvert fald mundlam. Jeg ved faktisk til den dag i dag ikke helt, hvad det var, der gjorde det. Jeg ved bare, at jeg kunne i hvert fald ikke fylde rollen ud som præst. Og det var jo mega ubehageligt, og til sidst fik jeg da også fremstammet, skal vi bede fader vor, og så gjorde vi det, og det var jo dejligt at have nogle ord og klamre sig til. Men det sad i mig længe, at hvad var det? Hvad skete der lige der? Og jeg havde andre gange, hvis jeg for eksempel var hos, det kunne være meget, meget syge mennesker, det kunne være døende, det kunne være på et sygehus, det kunne være hjemme. Det der med, at der ligesom var en forventning om, at hvis jeg bare sagde et bibelcitat, eller hvis jeg bad fader vor, eller det værste, det var, hvis jeg skulle bede en bøn fri, altså bare sige en bøn. Alt lukkede i mig, det kunne jeg slet ikke, for det var ikke, jeg havde det lidt som om, at jeg kom som sådan en tryllekunstner, og havde en hat med, og så skulle jeg bare trække en kanin op. Og sådan var Gud ikke for mig. Altså sådan virkede det bare ikke. Det guddommelige var ikke sådan for mig. Det var ikke min tro, det var heller ikke min virkelighed. Og det var slet ikke min erfaring. Jeg havde min barnetro, og den fejlede ingenting. Men jeg kunne ikke bare trykke på en knap, og så virkede det med tro. Og det kæmpede jeg noget med de første år som præst. Og det var jo sikkert også lige så meget for at udfylde rollen som præst. Men jeg havde den der stemme med, der er noget her, som jeg er nysgerrig på. Hvad er det? Og det kan man sige, det her, det var min modstand. Og i stedet for at hvad skal man sige, ikke lytte til den, eller fortrænge den, negligere den, skøjt udenom den, hen over den, et eller andet, så havde jeg det lige modsat. Jeg vil undersøge, hvad er det her? Jeg var simpelthen nysgerrig på at vide, hvad er det her? Og det blev så til, at jeg
af andre grunde. Jeg tog en gestaltterapeutisk uddannelse, som det var en præst, der underviste. Bent Falk hedder han, og han var mega anerkendt i teologiske kredse. Og det var så både terapi og teologi, der her blev sammenblandet. Og det er ikke helt almindeligt. Der er mange teologer, der ikke vil have så meget med terapi at gøre, fordi det bliver for selvcentreret, det bliver for ødelæggende. Vi skal bare tro på Gud, det skal være noget uden for os selv, det skal være næstekærligheden, det skal være det, vi får at vide, det der bliver sagt til os, tiltalen. Der er mange måder at forklare det på, hvad det er, vi skal, men det der med at sove alt for meget rundt i vores egen navle, eller vores egne forhold, det er no-go for mange præster, og den tradition. Og det er også sådan, jeg selv er opvokset. Det gjorde man ikke. Vi brugte ikke, i mit barndomshjem brugte vi ikke bøn, fri bøn. Altså, og der var noget blufærdigt over det at bruge bøn. Det gjorde man ikke bare. Vi bad fadervor, min mor bad fadervor på sengekanten med mig, og så sluttede hun af med at sige, kære Gud, pas godt på alle dem, vi holder af, og også dem, vi ikke kan lide. Amen. Og det var den fri bøn, der var sammen med fadervor. Så jeg var ikke vant til at bruge bøn ud over det. Det var sådan meget, hvad skal man sige, jeg havde nær sagt ikke personligt, men i hvert fald var det lidt uden for os selv. Så jeg havde ikke fået Gud ind under huden, andet end at jeg var sikker på, at der var noget, der er større end os. Det var ligesom mit fundament. Så da jeg begynder på den her gestaltterapeutiske uddannelse, og så oven i købet hos en præst, så bliver der bygget nogle broer til, at vi godt må være mennesker også, eller hvad man skal sige, det hele menneske. For eksempel sagde han en ting, hvor jeg var ved at falde ned af stolen. Han sagde, at grænser er det gode. Vi må godt sætte grænser. Og det var fuldstændig uhørt. Fordi jeg var der opvokset med, nej, vi skal være der for vores næste. Vi skal elske vores næste. Vi må ikke sætte grænser. Vi skal vende den anden kind til. Sådan var jeg opdraget, og sådan er der mange, der er opdraget. Og også, hvad skal man sige, flinkeskolen, pleaser, alt muligt. Så det, at en præst står og siger, at vi godt må sætte grænser, det var simpelthen fuldstændig mærkeligt. Han sagde andre ting også, som, ja, jeg tænkte, hold da op, kan man sige det? For eksempel så citerede han Bibelen for at sige, at dem, der har, skal have mere, og dem, der ikke har, skal endnu det lidt, de har, tages fra dem. Altså, men hvor er retfærdigheden henne? Hvordan hænger det sammen? Og jeg forstod det ikke dengang, og det her, det var i 2004, jeg var lige fyldt 40, da jeg var færdig med den uddannelse. Og der skete bare meget i de år, det ved I også, når man er der midtvejs, og jeg var lige blevet skilt. Og der var gang i alle ting på samme tid. Og så står den her præst og siger det. Så der sker virkelig et skifte i mit liv der, og det er også på samme tid, jeg hører om en clairvoyant i København, som er helt fantastisk, og jeg er på et kursus, der hedder Living Heart, og hvor man så begynder at leve efter sit hjerte, man begynder at lytte til sit hjerte, man begynder i det hele taget at arbejde med sig selv på en anden måde. Det havde jeg jo slet ikke været vant til overhovedet. Og jeg finder ud af, selvom jeg var nyskilt, og selvom jeg faktisk var lidt offer, og lidt, det var tungt, så var jeg faktisk jublende glad indeni. Og jeg elskede at synge, jeg elskede at danse, og det var sådan helt, der er en kerne inde i mig, som ikke fejler noget, som ikke er sorgfuld, som ikke er ulykkelig, som ikke er fravalgt, som ikke er ikke værd at elske, bla bla bla. Der er en kerne, som er intakt og hel. Og det var bare meget, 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 meget nyt. Og hvad skal man sige, der begynder jeg at lære at lytte til den stemme indvendigt. Og det gør, at jeg kommer mere og mere i spirituelle kredse, hvor man taler helt anderledes om tingene,
der er en større åbenhed, og jeg kunne bare mærke, hvordan det resonerede i det, der var mig. Jeg kunne bare mærke, hvordan, jeg vidste ikke, om det var rigtigt. Jeg kom hos min clairvoyant, som fortalte om tidligere liv, og hun fortalte om tidligere liv, som jeg havde levet, og jeg tænkte, altså jeg stod jo på prædikestolen og sagde, hvor er det godt, vi kun har et liv, fordi jeg synes, at det er rimelig svært at finde ud af det her ene liv. Så hvis vi også skulle have flere liv, så blev jeg godt nok træt, bare ved tanken. Men jeg kunne bare mærke, at der var noget i hendes viden, og det, at hun havde det der helikopterperspektiv, som gjorde, jeg vidste ikke, om det var sandt, men det gjorde en forskel for mig. Og jeg kunne bruge det på nogle områder i mit liv, som var helt nyt. Som gjorde, at der blev lidt højere til himlen. Og det blev min, hvad skal man sige, bro til at komme over, til at begynde at komme mere og mere i spirituelle kredse. Jeg var voldsomt optaget af nærdødsoplevelser. Jeg havde slugt den ene bog efter den anden om det, fordi de mennesker, der havde prøvet at dø, være på den anden side, hvad de oplevede der, og kunne komme tilbage og beskrive det, det synes jeg bare, det gik lige ind i mit system som noget, jeg var meget optaget af. Og jeg havde Kirsten Mørk Nielsen, hende der har skrevet bogen Lys bag døden. Jeg har den inde på standen derinde. Hende havde jeg til at komme til et år, hvor jeg havde konfirmanderne, hvor jeg havde sådan en temadage, hvor hun kom og fortalte om, hvordan hun havde været død i 11 minutter. Og hvad hun oplever, hvordan hun møder Kristus, og de gennemgår hele hans liv, og hun får valget, vil hun gerne leve videre, eller vil hun dø? Altså vil hun fortsætte med at dø, eller vil hun tilbage og leve? Og det gjorde stort indtryk på mig, at den skikkelse, hun mødte der, som hun vidste var Kristus, kunne hun beskrive fuldstændig. Og hun maler ham. Det tager hende et kvarter at male ham. Og de øjne, at se ind i hans øjne, det er som at kigge ind i ubetinget kærlighed. Og uanset hvor man er i rummet, så bliver man set på. Det er det mest vidunderlige billede. Jeg har haft det hængende flere steder i præstegården, og det blev efterhånden sådan, at når jeg skulle holde en prædiken, så gik jeg hen foran billedet, og så kiggede jeg på de der øjne, og så lod jeg bare det, der kom igennem. Det var det, jeg sagde den søndag. Så på den måde har jeg brugt det spirituelle, men igen, jeg har været helt og aldeles hjemme i begge lejre. Så derfor var der ikke, på den måde var der ikke mislyde. I min præstegerning var der som sagt nogle gange, hvor der var modstand. Og hver gang så blev jeg bare nysgerrig på, hvad handler det om? For eksempel var der nogle gange, jeg blev attacket i halsen. Når jeg stod foran alteret og skulle læse nogle ord, bede nogle af de bønner, som jo er trygt, som vi skal sige. Der var simpelthen ord, jeg ikke kunne sige. Og det var ikke, fordi jeg ikke gjorde et forsøg. De kunne ikke komme igennem min hals. Og det tænkte jeg bare, hallo, det er da ikke mig, der blokerer noget her. Hvad er det? Og det eneste svar, jeg kan give, det er, at jamen, det var ikke min sandhed. Og der blev simpelthen lukket ned, fordi jeg skulle finde min sandhed. Jeg skulle finde min Gud. Jeg skulle finde min måde at kommunikere med Gud på, det guddommelige. Og det har jeg jo så søgt lige siden, og jeg synes meget, jeg har fundet det. Fordi jeg laver ikke andet, end at kommunikere med det guddommelige, med universet, med englene. Jeg bruger englene i alt, hver dag og hele tiden. Og har den der kommunikation, den der vertikale kommunikation. Jeg kan slet ikke finde ud af at kunne leve, horisontalt. Jeg er hele tiden med den der energi og vibration og forbindelse. Hele tiden. Og det var så pudsigt, fordi jeg vælger jo så på et tidspunkt at sige højt, at jeg tror på reinkarnation. Til stor ramaskrig, og det vidste jeg godt, det ville give, fordi det er ikke comme il faut at tale om de ting inden for kirken. Og det vidste jeg udmærket godt. Altså fra min studietid vidste jeg det. Jeg vidste jo i det hele taget, at der meget i den spirituelle verden, det er ikke stuerent at tale om i teologiske kredse. Det er det bare ikke.
og det bliver nedgjort, og det bliver alt muligt. Så det var ikke fordi, jeg ikke vidste, at jeg, undskyld udtrykket, sked i nælderne ved at gøre det. Men jeg synes også, det var vigtigt at gøre det. Og jeg synes, det var vigtigt, at vi som minimum kan have en kommunikation om de her ting, fordi jeg synes, de er vanvittigt spændende og vigtige og helt centrale. Så derfor gjorde jeg det, og jeg havde faktisk året før, der blev en sag ud af det, der havde jeg også været i Præstens Lektie, det der program i TV Øst, hvor jeg siger, at jeg tror på reinkarnation. Der havde Rasmus Birkerud også spurgt mig, om jeg tror på reinkarnation. Det var jo sådan et program, jeg ved ikke, om I kender det, men hvor man blev stillet nogle spørgsmål, man måtte kun sige ja eller nej. Så han spørger, tror du på reinkarnation? Ja. Og så går han videre til den anden, tror du? Og sådan skulle man svare, og så dykkede han selv ned i nogle af svarene efterfølgende. Og det første år, hvor jeg også siger, at jeg tror på reinkarnation, der begyndte han ikke at tale om det, der begyndte han at tale om græskar og Halloween. Så det med reinkarnation, det blev ikke talt mere om. Og så næste år, hvor jeg igen skal ind i samme program, lige efter Allehelgen, hvor vi mindes de døde, og det igen, vi taler om liv og død, og det at miste. Så ringer han til mig dagen før, og siger, jeg vil jo gerne tale om reinkarnation, vil du sige, hvad du mener? Og så siger jeg, ja, det vil jeg. Og derfor var det kom til at handle om reinkarnation, og hvor jeg sagde, hvordan jeg opfatter tingene. Og det kom der jo så det her famøse ramaskrig, og den der tegning kom i avisen, og jeg blev suspenderet, og jeg skulle til mange tjenestlige samtaler hos biskoppen, og jeg skulle sende mine prædikener til ham. Efter jeg var blevet så suspenderet og kom tilbage, så skulle jeg sende mine prædikener til ham i et år. Og vi talte meget om, hver gang, om mine prædikener, eller han kom som regel med en lang, sådan, hvad han mente om det. Og han var meget positivt, og det var jo dejligt, men der var altid et punkt, han ikke var enig med mig i, og det var det personlige ansvar. Det der med, at vi faktisk selv er med til at skabe himmel og helvede. At vi har et ansvar for, hvordan vi, bruger vores liv. Hvad er vi med til at skabe af plusser og minuser? Fordi jeg havde jo lært meget i den spirituelle verden også, og det står også i Bibelen, at sender vi plus ud, så får vi plus. Sender vi minus ud, så får vi minus. Som du sår, så skal du høste. Det står der, men det er bare, i vores teologiske og vores kirkelige tradition, er vi jo meget, vi får vores synders forladelse, og så kan vi gå ud som frie mennesker. Og jeg havde bare i min tilgang lært, at vi må godt mere end det. Vi må også godt sætte grænser. Vi må også godt være medskabere på at passe på os selv, og jo mere vi gør det, jo mere har vi faktisk at give til vores næste. Jo mere har vi at øse af. Og jeg havde lært den der kommunikation, både med engle og med Gud og med universet, på en helt ny måde. Så når biskoppen sagde, jamen hvis vi kan selv, hvis vi har mange liv, og vi kan selv, og vi er på en udviklingsrejse, så sagde han til mig, så har vi jo ikke brug for Gud. Og hvortil jeg sagde til ham, det er lige omvendt, jeg har da aldrig nogensinde haft så meget brug for Gud. Jeg har da aldrig nogensinde været så troende, som jeg er nu. Jeg havde fuldstændig den modsatte opfattelse af, hvordan tingene hang sammen. Altså jeg bruger bøn hele tiden. Jeg bruger gudskontakten hele tiden. Det gjorde jeg ikke før, hvor jeg bare var almindelig opvokset med og havde fået det videregivet ud fra. Nu var det kommet ind under huden på mig. Og det havde jeg blandt andet brugt den der modstand på undervejs, hver gang den dukkede op, så blev jeg mega nysgerrig på den. Hvad handler den om? Og det er jeg stadigvæk. I alt, i mine relationer, hver gang der er modstand, hver gang der er et eller andet, hvor jeg tænker, nu vågner mit nervesystem, eller nu mærker jeg bare, her tør jeg ikke sige det, jeg mener, eller her det ene eller andet. Jeg er mega nysgerrig på, hvad handler den modstand om, fordi det er der er noget på spil. Og det lærte jeg jo i gestaltterapeut sammenhængen,
at det er, hvor der er modstand, der er noget på spil. Det er der ligesom er, hvad skal vi sige, kød på. Det er der er følelser i klemme. Det er der måske er angst, frygt. Det er der måske er noget overgrebsagtigt, noget vi har været med til, noget hvor vi ikke blev hørt, set, et eller andet. Kroppen reagerer med modstand, fordi der er en grund til det. Det kommer ikke tilfældigt. Og derfor er jeg af den opfattelse, jeg ved godt, Henrik sagde noget lidt andet i går, med modstand, at den skulle vi bare gå udenom, og den skulle vi, du kan bare sige mig imod senere. Men jeg er sådan skruet sammen, at for mig er jeg så interesseret i, hvad der er i den modstand. Hvad handler den om? Og jeg kan så godt lide den der gennemsigtighed med at åbne de der gaver op for at finde ud af endnu mere, hvad de kan berige os med af viden, indsigt osv. Fordi de er der af en grund. Den der modstand er der af en grund. Og det synes jeg bare er med til, at vi endnu mere finder hjem i forhold til, hvem vi er, hvad vi er. Og der er jo grunden til, at vi er, som vi er. Der er jo grunden til, at den stork kommer til at ligne en stork. Eller hvad vores billede bliver, når vi en dag måske kan kigge på det fra helikopterperspektiv, eller fra evigheden, eller hvor vi kan kigge på vores liv fra. Altså, det mønster, vores liv har dannet, det er ikke tilfældigt overhovedet. Så jeg har det sådan, at hvis jeg mærker noget nyt, følelsesmæssigt eller et eller andet, så er jeg bare mega nysgerrig på at finde ud af, hvad handler det om? Hvor kommer det fra? Hvad er det, der er årsag til det? Og det synes jeg bare er berigende. De ord, jeg er virkelig, virkelig blevet glad for, da jeg stødte på dem i Bibelen, det er de der ord, der hedder, sandheden gør dig fri. Det er sandheden, der gør dig fri. Og det er bare min erfaring, at det er det. Altså alt det, der ikke bliver italesat, eller fortrængt, eller gået udenom, eller fordi det er for pinligt, eller skamfuldt, eller smerteligt, eller hvad det nu kan være. Hvis vi kigger på det, hvis vi bokser lidt med det, hvis vi nærmer os det i det tempo, vi kan, og får det skrællet af, bitte, tynde små lag for lag, så til sidst, så er vi inde ved kernen, og så kan der komme healing, både healing og heling, og luft og ilt, og erkendelse deri. Så vi siger, nå, er det bare det? Er det bare det, der er grunden til, at det har været så smertefuldt, og ikke turde kigge på det, eller hvad det nu kan være. For mig er det her, det er det, jeg kalder at komme hjem. Jeg er at komme hjem til det, der er vores kerne, og der er blevet lagt lag ovenpå. Der er blevet lagt alt muligt, som har beskyttet os, og det har det ikke gjort af en ond vilje, men det har det jo gjort for, at vi kunne overleve. Og langsomt at begynde at skralde det af, så vi finder hjem, det synes jeg er det her liv handler om. Og for mit vedkommende har jeg brugt modstanden som pejlemærker til, her er noget vigtigt. Og det er jo det er lidt alarmerende at stå i kirken og ikke kunne sige det, man skal sige. Der må jeg bruge bøn rigtig meget, og så sige, så må I hjælpe mig, og så må I tale gennem mig, og så må I være med til at tage ansvar for det her, fordi altså, jeg var op imod hele den etablerede kirke, så det var ikke bare lige, og jeg har også pævet min modige tårer, men det var det hele værd, og jeg ville ikke gøre det om, og havde det kostet mit embede, så havde det kostet mit embede. Jeg vidste, hvad der var min sandhed. Og grunden til, tror jeg, en af grundene til, at jeg ikke blev fyret, det var dels den kæmpe opbakning, der var i Vig, og alle andre steder. Jeg blev bombarderet med tilkendegivelser. Men det var også, fordi det meget, meget hurtigt gik op fra mig, det her, det handler ikke om biskoppen har ret, eller jeg har ret. Vi har ret begge to, fordi vi ser på det samme med forskellige vinkler. Vi er forskellige steder. Og det synes jeg, vi alle sammen kan lære rigtig meget af, fordi vi behøver slet ikke at bekrige hinanden. Hverken i kirker, trossamfund, religioner, vi behøver ikke at bekrige hinanden. Vi har hver vores tradition, vi har hver vores vinkler.
Men jeg tror på, at kernen er den samme. Jeg tror på den kærlighed, der er essensen i al religion. Det er det, der er vores fælles. Det er det, der er vores guddommelighed. Og ja, vi har forskellige vinkler, men vi behøver ikke at bekrige hinanden, fordi den ene er ikke mere rigtig end den anden. Men det er bare min holdning og erfaring, som den er nu. Indtil nu. Og det kan være, at jeg siger noget andet om 10 år, men jeg tror det ikke. Men hvad ved? Der er hele tiden nye opdagelser og nye erkendelser, nye indsigter. Og jeg vil sige, at mine sidste 5 år her, hvor jeg så har arbejdet som selvstændig, og da jeg sad op i Vi, anede jeg jo intet om, hvad der skulle ske. Jeg havde ikke engang en bolig, jeg vidste ingenting. Og jeg havde det lidt som om den der første dominobrikker. Da den første væltede, så væltede alle de andre. Og så kunne jeg så langsomt begynde at stille dem op en efter en. Og der kom jo alle mulige ting, jeg slet ikke overhovedet i min vildeste fantasi kunne have tænkt som mulige. Pludselig havde jeg en bolig, og så jeg kunne da måske også arbejde. Og så har jeg fået stykket mit nye selvstændige virke sammen her, hvor jeg har 4 kasketter på samme tid. Så det kan jeg kun anbefale at springe ud på dybt vand. Men nej, det var også en lang proces. Det kom ikke over en nat, at jeg gjorde det. Jeg havde faktisk 15 år før jeg sagde op, der havde jeg første gang tænkt, det kan da være, at jeg ikke skal være præst i Vi til jeg er 70. Og det var en skræmmende tanke, for jeg elskede det, og jeg var sikker på, at det var det, jeg skulle. Men den der tanke havde alligevel sat en kile i mig, og jeg tænkte, og jeg blev ikke 1 millimeter klogere på noget som helst, hvad jeg så skulle. Så til sidst så opgav jeg at tænke over det, og så sagde jeg til englene og til universet, det må I finde ud af, og så må I kalde, når jeg er klar. Eller når I synes, jeg er klar. Eller I må i hvert fald kalde. Og hver gang tankerne så kom, hvad skal jeg? Så slap jeg dem med det samme, og sagde, det må I finde ud af. Og så blev der kaldt. Den 9. april 2020, hvor jeg stod inde i stuen og kiggede over på kirken. Det var lige blevet påske, og corona var kommet ind i vores verden. Og kirken var lukket. Kirken var lukket. Det var fuldstændig uhørt, at kirken kunne lukke på grund af noget som helst. Og vi var alle sammen i chok. Og jamen, så pludselig befandt jeg mig i det her. Ja, det har I hørt, og I har også læst om det og alt muligt. Men jeg befandt mig i det her guddommelige lys, hvor der telepatisk blev sagt til mig, nu er det nu. Og jeg vidste, det var det. Nu er det nu. Men det var så til gengæld også alt, hvad jeg vidste. Jeg vidste intet om, hvad der skulle ske. Jeg vidste intet om, hvordan jeg skulle tjene penge. Jeg vidste intet om, hvor jeg skulle bo. Jeg vidste bare, at nu skulle jeg sige op. Og det gjorde jeg så.